Goddag og rigtig hjertelig velkommen til mit talkshow med folk, der bliver mobbet. Hvad er det lige, du hedder? Fernando Tore. Hvordan er det at blive mobbet hver evig eneste dag i skolen? Det er rigtig træls. Jeg kan godt høre på, at det lyder lidt trist. Ja, min mor og far er hjemme. De arbejder hele tiden. Det lyder godt nok 5 sørgeligt. måneder. Hvad siger du? 5 måneder. Hvad siger du? Jeg kan godt 2 høre, at du er sekunder. nødt til. Det er bare så tragisk. Ja, det kan Jeg godt sagde B. Jeg kan slet ikke lige nu. Det kan jeg ikke. Jeg sagde B. Jeg sagde B mund. Ja, jeg kan godt se på dig, at du er sådan lidt trist. Altså, det kan jeg godt forstå, tror jeg. Jeg ved det for mig. Altså, vi Jeg sagde hvad skal du? Skal du på toilet? Ja, så er det en lille kort pause. Men håber bare lige på flere. Det er så tragisk. Jeg kommer bare op der. Så nu sidder jeg over. Jeg er slet ikke klar nu. Jamen, det er computeren heller ikke. Ej, jeg skal have noget mørkt solbriller, for så man ikke kan se mig. Og så skal det, jeg kan se, at jeg skal få solbriller. Og så ved jeg ikke, hvad Ja, det var jo meget tragisk med, jeg kan huske, hvad den hed, Fernando et eller andet, halløj. Vi slutter herfra. Tusind tak, fordi I kiggede med, og undskyld for næste billede. nu skal vi lave et nyt afsnit. Se med i næste program. Ej, det Det er virkelig